Sløj hat, tør dreng. Ubegribeligt, at han har kamprekorden herinde. Det er også kun på grund af Ståle. Det må være kun på grund af Ståle, ja. Han har jo aldrig nogensinde fungeret med nogle andre træner. It's like dark humor, you know? I don't know if you understand. It's like always with some spicy things, you know? But it's funny. It's funny. Klog mand. Måske lidt for overklog på jeg tror, hans egenskaber havde været bedre i jurabranchen end her på fodboldbanen. Ja, han er jo også i bestyrelsen på 3.5. Ja, det spiller rigtigt. Klog fyr. Nogle gange tror han er for klog. Jeg vil også gerne være klog. Så mediterer han meget. Inden kamp sidder han ude på badeværelset og hygger sig for sig selv. Med hans orange briller. Ja, han har sådan nogle orange briller, jeg ved ikke, hvad fanden han bruger det til. Så sidder han der i bare mave altid, lige en tre kamp på gøbet. Ja. Han er noget for sig selv. Meditating? Yes. Chakras and everything. Yes. I think he likes to meditate. Og så har han en eller anden fetish med de der Speedos underbukser. Han nægter konsekvent at tage bukser på til træning, altså før vi skal ud at træne. Så render han rundt i sådan nogle grå, rigtig sløje Speedos. Som han har nakket fra landsholdet. Er det ja, landsholdet? Det er JBS'en fra landsholdet. Han nægter at tage dem af. Så op til morgenmaden, hvor vi andre skal stå og lave en smoothie og sådan nogle ting, så skal vi kigge på hans behårede numse. He's a good teammate, and it's nice to see the way he works. The way he works, yes. It's nice to see the way he works. Jamen, det er jo, hvis vi har nogle spørgsmål omkring noget advokat eller noget revisor, så er det altid godt at lige give William et opkald. Men skal man snakke fodbold eller et eller andet, jamen, så er det altså ikke ham at gå til. Så tror jeg, jeg havde valgt en af de 24 andre i truppen. William, han er jo sådan en type, at han går i forsvarsposition med det samme, man går efter ham, ikke? Fordi at så kan han komme med hans irriterende antal af landskampe hurtigt. Ja, og de klubber, han nu har været i, og han har også et flot CV. Det må man sige. Det er faktisk et problem. Han kommer altid med et hurtigt kompas. Ja, det er det. Altså, han er også sådan en, der er lidt irriterende at gå efter, fordi han giver sig ikke bare. Ja. Viking. I think, because he comes every day with bike to the training. Yes? Yes, you don't know that? He come with a bike. He's my hero, my friend. He is my hero. Him and Pierre. Yeah. Bengston. Yes, they come with a... they come with bike. I cannot even come with a car, imagine with a bike. It's so cold. Is my hero, yes. You go with a car 5 meters to buy a food. Yes, sir. Altså, jeg får sådan en søndag morgen, hvor han lige står op, går ind til børnene, kysser han lige på kinden, så går han ud i køkkenet, så har konen lavet morgenmad, og så sætter han lige en kop te. Han drikker ikke kaffe, det er jo te. Det er det sundeste. Så smækker han lige weekendavisen op, kan jeg forestille mig, og så sidder han ellers bare der og... Ja, suger til sig af viden. Jeg tror, det er virkelig bare William. Det er nok. Ja, det gør ham lykkelig. He's a good father. I saw him a lot of time in a zoo with his son. I never see William outside. William, for your age, I think he's good. No, it's good. Vi har nogen, der er slemmere end William. Ja. Vi har nogen, der er slemmere end William. William er bare den der konservative type. Nu ved jeg godt, at han er alternativ mand. Jeg tror stadig, han går i hans cowboybukser for hans konfirmation, faktisk. Ja, det er forfærdeligt. Det vil vi ikke komme ind på her. Jo, jeg vil gerne lige hurtigt sige, det er forfærdeligt. Tak. Så bare videre. Ej, jeg har fået lidt større ben, tror jeg. Jo, men han har store lår, men han har virkelig små læg. Der er ikke noget galt med hans mål. Hans stil er ikke... Det er ikke han er glad for en turtleneck. Det er han. Det er han. Den er han glad for. Det, Og det er nogle meget stille og rolige sko, ikke? Sådan nogle Crocs og sådan noget. Jo, Crocs er han glad for også, ja.
nice jeans, you know, straight, good, with a good jacket, nice shoes. It's okay. I think when I become bigger, I want to be like him. Efter den søndag, jeg lige beskrev før, når han træder ud af sin pyjama, så går han ind, hvor konen har lagt tøjet frem. Og så er det faktisk det tøj, han tager på hver dag. Ja, det må det være. Det kan vi håbe.